Altså, jeg tror ikke, det bliver særlig hårdt, fordi det er jo bare selvforsvar. Det er jo ikke ligesom sådan boksning og det andet, altså en rigtig kampsport. Hey. Jeg kan ikke. I dag skal jeg ind og prøve Krav Maga for første gang. Jeg ved, det er en selvforsvarssport, men mere ved jeg faktisk ikke. Så prøv at følge med og se. Kæft, jeg er klar til noget Krav Maga. Christian. Hej Andreas. Og velkommen til Krav Maga Aarhus. Jo tak. Altså, jeg synes, det er lidt pinligt, at jeg egentlig starter den udenover. Det ligner sådan lidt en blæ. Fire punch. One burpees. Go. Jeg fik hentet vand til mig. Ja, du går bare til den. Fuck, nu er det skrevet i skridtet med den her. Ja. Okay. Kæft, det er hårdt. Go! Go! Og mine skuldre, de er her. Det er lige på kænden. Hvordan føles kroppen i dag? Fandt med mine skuldre. Det går nok hårdt. Er det okay? Jeg havde ikke regnet med, at det var så hårdt. Og du vil drikke kaffe og te? Nej, jeg havde regnet med, at jeg godt kunne klare det i hvert fald. Skal eller hele andet, ikke? Jeg har lidt kvælme i mine hænder, de ryster lidt. Og mine skuldre, de brænder. Jeg skal hjem og sove indtil i morgen.